Lasse, 2-1 over Roskilde KFUM. 4. sejr i streg. Det må være en fed følelse at være anfører for det her hold. Helt sikkert. Det er i den grad. Jeg synes, vi har rigtig godt tur i den, og alle mand arbejder stenhårdt, så det er sgu en fornøjelse, må man sige. Optakten til dagens kamp, fordi der er vedkommende lettere tumultarisk, kommer flyvende ind fra en vintur med nogle kammerater, og bliver hentet i lufthavnen sådan helt Cristiano Ronaldo-agtigt. Var der så opvarmning i bilen, eller hvordan var det? Ja, der blev klædt om i bilen. Det var en håbløs optakt til en fodboldkamp. Men Roskilde ville ikke flytte kampen en halv time, så det var spurte ud fra flyveren, og så holdt Finn og hentede mig. Men jeg vil sige, kom direkte fra vinmarkerne i Alsace, og så ud og spille fodbold. Jeg har det sådan lidt forvirret omkring det hele, vil jeg sige. Ja, det er jo ikke til at få tænkt dig. Tilbage til kampen. Det er jo meget lige første halvleg. De er jo et stort hold, fysisk store drenge, og det er jo ikke nogen hemmelighed, at det er ikke alle vores, som måler 2 meter i højden. Der må vel også være lidt ekstra pres på målmanden, når der kommer alle de der hjørnespark og frispark ind. Hvordan synes du, I slap fra det? Ja, jeg synes faktisk, vi var gode til at forsvare os mod deres høje spillere. Der var god koncentration på alle dødbolde. Og så får vi reddet dem på mirakuløs vis mange gange egentlig. Men vi løser det rigtig fint. Deres målmand er, lad os bare kalde det, rimeligt impliceret i 2-1 eller 2-0 scoringen fra vores side. Er det noget, du selv har prøvet en gang i tidernes morgen at lave sådan en fejl? Det har jeg helt sikkert. Og det er mere end en gang. Jeg ved ikke, om jeg har... Nu koster jeg selv en i dag også. Så det er jo bare sådan, det sker, når man er målmand. Fejl, de koster mål. Rasmus Thomsen sagde, da vi gik her efter kampen og fejrede, at du skulle rose ham. Så nu har du muligheden for at rose ham, eller det modsatte? Han spiller en fantastisk kamp. Han er med offensivt og defensivt. Hans bak kommer vel ikke for, eller hans kanten kommer vel ikke forbi en eneste gang. Så han gør det fantastisk i øjeblikket. 4 sejre i streg, og så er der kamp igen om ikke så længe. Hvordan ser vi frem mod den næste opgave? Jo, men det går egentlig meget af sig selv i øjeblikket. Jeg synes, der er knald på til træningerne, og alle knokler på, og det er en fornøjelse. Dem, der selvom der ikke lige kommer på banen, er der stadigvæk god gejst omkring det hele. Så jeg synes, det er en stor fornøjelse. Jeg tror, selvfølgelig kan vi... Det kræver, at alle manden også er der på dagen, når vi skal møde Vium, fordi at rækken er så tæt, så hvis man har en off-dag, så taber man i den her række. Fordel. Tak skal du have. Selv tak.